med Golden Day som TV. Velkommen til DM Euro 2004. Her i studiet har vi de 8 finalister, der er samlet fra hele Danmark. Vi skal se den ene semifinal i dag og finalen. Og ved siden af mig til at kommentere det her med mig, har Jeppe Kurt, der er professionel fodboldspiller i Holland. Det er rigtigt. Jeppe, glæder du dig til i dag? Det gør jeg. Det er to gode hold, der står foran hinanden, og det bliver spændende at se, hvad de har at byde på. Og du hentyder selvfølgelig til den første semifinal. Det er nemlig rigtigt. Som står mellem Frankrig og Danmark. Det er nemlig rigtigt. Det skal blive spændende, men der har været en semifinal før faktisk, og til lige at tage en lille snak med vinderen, har vi vores levende pongpong, Mark Mansfeldt, nede på sidelinjen. Ja, og jeg sidder her med Søren, som jo vandt den første semifinalkamp med Tyskland. Og Søren, hvordan forløb kampen så? Jamen, det var en meget lige kamp, hvor jeg var heldig at lave 3 mål i første halvleg, så det var meget heldigt. Tror du, det bliver lige så let i finalen? Nej, det bliver helt sikkert en svær finale. Frankrig er et stærkt hold, så jeg tror, det bliver meget svært. Men jeg håber det bedste. Og så lige et sidste spørgsmål her. Er du klar til at tage til Portugal, hvis du vinder? Ja, jeg skal bare lidt fri for arbejde, så er jeg klar. Ja, nu sagde Søren Fredløv der, som spillede med Tyskland før, godt nok, at det blev svært mod Frankrig i finalen. Men det er jo ikke engang sikkert. Vi skal først til den anden semifinale nu, Frankrig mod Danmark. Det er nemlig rigtigt. Det bliver spændende. Ja, det bliver rigtig spændende. Ja. Og skal vi ikke bare få kampen sat i gang? Det synes jeg. Så lad os gøre det. Men Jeppe, du har været og kigget lidt på deres taktik. Ja, men de spiller jo en klassisk 4-4-2, og det er faktisk det samme med begge hold. Det er, jeg tror, det er Zidane, der ligger inde på midten sammen med Grave for Danmark. Så det bliver en sjov duel. Det bliver en herdyst. Ja, det bliver en herdyst. Og Frank ligger hårdt ud, skyder mål og prøver Thomas Sørensen lige fra starten af. Ja, han er tættere på skudstatistikken. Ja, ja, selvfølgelig. Men det er lidt spændende, fordi når man spiller det her spil, jamen, så er der nogle fordele i at være det stærkeste hold, så... Altså, jeg synes personligt, det er godt gået af Danmark, at det er noget så langt, som det er kommet, fordi at Frankrig er det bedste hold i det her spil. Og, ja. Og derfor er det ekstremt klart, at Kasper er noget så langt, som det er kommet. Ja, og det skal jo lige siges, at før det her blev der trukket lod mellem alle spillerne om, hvilket hold de fik, så de har ikke valgt selv. Det er på færre vilkår. Ja. Nå, men Danmark har bolden, og der har været sådan en rimelig jævn boldbesiddelse her indtil nu. Svært at sige efter 9 minutter, men det er rigtigt. Jeg synes, det er helt rigtigt at sige nu. Og du kan se, at nu er Danmark i angreber igen. Altså, med det svageste hold at spille så offensiv fodbold, det er flot. Det ser jo så om, at Morten Olsen er det rigtig taktik. Ja. Men Danmark spiller som regel også mod godt mod de stærke hold, ikke? Jo, det er vi jo kendt for. Ja. Men skal jeg spille lidt bedre mod de stærke hold, end de dårlige? Så. Der får han prøvet Thomas Sørensen der. Godt skud. Og det fører dig til et hjørnespark. Dejligt med stemning. Ja, det er dejligt. Der er publikum på stadion er oppe at køre, men der har også været lagt op til den her kamp i mange, mange måneder, ikke? Det er en, der er blevet talt om. Det er helt sikkert. Ja. Men det er som om, at nu kommer Frank ind i kampen og siger, hey, her er der også, der reagerer. Jeg synes, de har haft nogle gode afslutninger nu. Ja. Godt taget ud der. Men man kan sige, at Danmark kan jo også kun overraske. Ja, så kan man jo også sige det. De er i hvert fald overrasket indtil videre. Ja. Prøv at se et dybt løb derude til venstre. Godt overlap. Ja, han holder langt til bunden, og der ja, finder han altså godt. Og så... Sikkert forsvar, spiller hvem? Ja, det var så ikke engang så sikkert igen. Jeg tror, han har fundet ud til en hjørne. Det kunne han så ikke. Og Frankrig holder presset. Og der ser man måske, at det er det stærkeste hold. Det er nede på kant, og I bliver næsten taklet af sin egen mand der. Og nu er det jo en regnvåd bane, og det kan vel være til Danmarks fordel. Det kan det sagtens. Vi er jo vant til at spille det vejr. Kan man sige. Ja. Men mange af de franske spillere spiller også over i England. Ja. Så mon ikke. Det alle sammen kender til det. Det gør I vel nok. Det er jo ikke så nyt et fænomen, det der med regnvejr. Det plejer at regne rundt omkring på kloden, ja.